denne korte videopræsentation vil vi forklare lidt om virksomheden DHL, hvad de beskæftiger sig med, deres nøgletal, produktivitet og udvikling over de foranværende 5 år. DHL er en international virksomhed, som i over 220 lande fragter varer til både private og virksomheder. De fragter med store varevogne, lastbiler, skibe og fly, så de også kan foretage store leveringer. DHL er med sine omkring 250 fly og 285.000 ansatte den største speditør i luften og bliver hele tiden større. Afkastningsgraden er den, som viser, om virksomheden er værd at investere sine penge i. Er den over 4%, er det en forholdsvis god investering, da markedsrenten for obligationer ligger omkring de 3-4%. Som man kan se, gik de i 2009 meget ned. Det betyder, at investorerne ikke fik nær så meget ud af deres investering som i 2008. I år 2010, 11 og 12 er den stille og roligt faldet, men har stadig en god rente, da den i 2012 stadig er højere end markedsrenten. I 2012 var den altså 7%, i 2011 var den 7,6%, i 2010 var den 8,9%, i 2009 var den faldet helt ned fra 4,1% fra 12,2%, som den var i 2008. Ja, nu skal jeg så fortælle om indekstal og udvikling. Omsætning. Altså man kan se, at deres omsætning er faldet fra året 2008 til 2010. Og det illustrerer indekstallene meget godt. Man kan se, at fra året 2008 til 2009, der er omsætningen altså faldet med 15%, hvor hvis man kigger fra året 2009 til 2010, så er den så steget med 5%. Omsætningen er faldet alle år i forhold til 2008, men fra 09 til 10, den er altså ikke faldet lige så stort. Dette kan selvfølgelig skyldes, at de har sparet på deres omkostninger. Og mellem 2011 og 12, der kan man altså se en lille stigning, som tyder meget positivt. Man kan se, at ved hjælp af indekstallene, at dækningsbidraget det generelt falder i forhold til 2008. Men i 09 og 10, der sker der altså en stigning på ca. 14%, hvor det falder med 6% bagefter. Og generelt set i forhold til bruttofortjenesten, jamen så holder det meget fornuftigt. Årets resultat i 2008 lå meget højt i forhold til de andre år, meget ligesom med dækningsbidraget og omsætningen. Så falder det altså med 10-20%, hvor det så i 2010 falder mere end de andre år. Og selvfølgelig ligesom omsætningen og bruttofortjenesten, jamen så steg de alle sammen i 2011, og det vil sige, at resultatet er meget præget af de variable omkostninger, som man kan se ved indekstallene. Produktivitet. For at beregne DHL's produktivitet er vi nødt til at bestemme et input og et output. Vi har valgt at gøre DHL's lønomkostninger til vores input og deres omsætning til vores output, for på den måde at finde ud af, hvor mange kroner de får ud af deres ansatte. På tabellen kan det ses, at i årene fra 2008 til 2012 er outputtet af DHL's investerede krone steget med 0,80 øre og kan omregnes til omkring 5% af de 6,73 kroner, som også betyder, at DHL har øget deres produktivitet.